Velkommen til denne gennemgang af, hvordan man færdiggør årsrapporten i Revi-rapport. Vi starter med at gå over i Excel, hvor vi har vores regnskab fra før. Vi har været igennem 2 trin, der hedder indtast stamdata og vælg regnskabsopsætning, og vi har været igennem det trin, der hedder opret råbalance. Vi har nu et udkast til en årsrapport. Det næste trin er, at vi bladrer årsrapporten igennem for at se, om der er noget, der skal tilrettes. Som udgangspunkt så er der ikke noget til forsiden. På indholdsfortegnelsen vil der sjældent heller være noget. Den henter datoer, indhold osv. fra stamdata og de elementer, der er tilvalgt. På ledelsespåtegningen kan der godt være behov for at gennemgå, om der er noget særligt. Men typisk vil der ikke være noget, der skal gøres noget rigtigt ved. Påtegningen, den vil heller ikke typisk skulle gøres noget ved. Vi kan se i det her eksempel, der har vi altså brugt navnet selskab AS, men ellers så vil det normalt skifte til det aktuelle selskabsnavn. Hvis der er særlige forhold, forbehold, supplerende oplysninger osv., så går vi over i Revi-rapports stamdata omkring revisor, og så er vi nødt til at gå ned og så sige, er der forbehold, og hvilken forbeholdstype er der? Er det uenighed med ledelsen? Er det gennemgribende eller ikke gennemgribende? Og af hensyn til wordingen, antallet af forbehold, så angiver man, at der er flere forbehold. Er man lidt i tvivl om, hvad der gælder for forbehold, så kan man få lidt indbygget vejledning her. Hvad betyder de forskellige ting? Og så går man tilbage til revisionspåtegningen, og så skal man lige trykke opdater, sådan så at de skjulte linjer de kommer frem. Her kan vi så se, at lige præcis omkring forbehold, der skal vi altså have udfyldt feltet med formulering af forbeholdet. Det kan Revi-rapport ikke gøre automatisk. Men nede i bunden her har vi faktisk en række eksempler på forbehold. Og de er sorteret efter, hvilken type forbehold det handler om. Og så er sagen simpelthen, at man kopierer feltet op i forbeholdsfeltet, og så skal man selvfølgelig tilrette det til den konkrete kundesituation, det konkrete forbehold, men man har hjælp lige ved hånden. Lad os nu sige, at vi ikke har noget forbehold alligevel. Sådan der. Så går vi tilbage, og overskrifterne forsvinder, og så lige for at skjule linjerne, så trykker vi lige opdater. Sådan. Og så fik vi også lige sætningen, revisionen har ikke givet anledning til forbehold. Under selskabsoplysninger vil der også sjældent være noget, der skal rettes, men vi løber lige igennem for at se, om der er et eller andet, vi skal gøre noget ved. Under ledelsespåtegning, der vil være noget, vi skal gøre noget ved. Er der for eksempel ikke usædvanlige forhold, jamen så skjuler vi linjen ved at sætte et 0 herude, og så laver vi opdatere. Så er den væk. Er der ikke noget med usikkerhed ved indregning af måling, jamen så sætter vi lige nogle 0-linjer her, og opdatere. Væk med den. Har der ikke været nogen betydningsfulde begivenheder efter regnskabsårets afslutning, så kan den selvfølgelig skjules på nøjagtig samme måde. Har vi brug for at gå ind og rette i det, jamen så går vi selvfølgelig bare ind og retter i teksten, fuldstændig som om vi arbejdede i en almindelig Excel-model, vi selv har lavet. Og så gør vi regnskabet færdigt på den måde. Under anvendt regnskabspraksis, skjuler lige den her, er det nøjagtigt det samme. Her går vi også igennem for at se, om der er nogle særlige ting, vi skal have gjort noget ved. Det er klart, at når man har arbejdet med Revi-rapport et stykke tid, jamen så ved man,
hvad det er for nogle ting, man muligvis gerne vil have rettet rundt på selv. Om der er nogle særlige ting, man gerne vil have skjult. Men ellers så er det sådan et spørgsmål om at bladre igennem. Det vi kan se her, det er, at der er rigtig mange linjer, der er skjult. Og det skyldes, at ReviRapport selv skalerer i forhold til det aktuelle valg i regnskabsopsætning og i forhold til de konti, der indgår i balancen. Resultatopgørelsen har vi sjældent noget at skulle gøre noget ved. Det skulle lige være, hvis vi havde gjort et eller andet specielt, så vi skulle skjule en linje eller noget. Men som udgangspunkt, så er der ikke noget at gøre ved den. Det samme gælder aktiver, passiver. Noterne, der vil det typisk være, at vi lige skal have bladret den igennem for at se, om der er noget særligt. Hvis vi ikke har noget til den, jamen så kan vi gå ind og så gå i Preview Mode i Excel, og så flytter vi lige sideskiftet her, for eksempel derop, og så tjekker vi lige, om det har nogle følgekonsekvenser. Det ser sådan set meget godt ud, og så er vi faktisk færdige. Så tager vi lige og viser årsrapporten, og nu laver vi så en opdatering af indholdsfortegnelsen. Og så i løbet af ganske kort tid, så præsenterer den regnskabet, som vi havde det før. Nu er den så også opdateret indholdsfortegnelsen, og den har også opdateret selskabsnavn og CVR-nummer. Og så kigger vi lige igennem en gang til, ser det rigtigt ud, eller også så laver vi bare printet direkte. Og så er vi sådan set færdige, hvis vi ikke har andre ambitioner. Men ofte er der faktisk nogen, der har ambitioner omkring logoer. Så lad os nu sige, at vi gerne vil have et logo på. Så kunne jeg for eksempel lige gå ind og så sige, jamen jeg vil gerne have logo på forsiden, der ser sådan ud, og et andet logo på side 2. Det vælger jeg så lige at sætte på årsrapporten. Og her er det så en god idé at have gemt sin logofil nede i programmappen. Det har jeg så glemt i det her tilfælde, så jeg tager lige min logofil og trækker ned i programmappen. Ja. Går tilbage og sætter mit logo på. Og havde jeg nu ikke sådan et videoprogram kørende i baggrunden, der hedder rigtig meget, så ville det gå noget hurtigere. Så sætter vi den lige på årsrapporten. Nu løber den simpelthen samtlige felter igennem for at se, om der er noget, der skal opdateres. Og det tager lige et øjeblik. Den er inde og tjekke fonttyper osv. Og det lader vi den lige stå og arbejde med. Så er alle sidehoveder og alle sidefødder opdateret, og så kan vi lige se, hvad der skete i forbindelse med, at jeg fik sat logo på. Sådan, så er der sådan set sat logo på alle sider. Alle sidehoveder og sidefødder er opdateret. Og skulle jeg have ret i det, så kan jeg gøre det. Jeg kan også vælge den til at sætte en automatisk opdatering af visse sidehoveder og sidefødder
i forbindelse med, at jeg laver en udskrift. Og så er jeg sådan set færdig. Så gemmer jeg årsrapporten som PDF eller specifikationerne. Lad os lige prøve at gå over og se specifikationerne. Så den der. Vi lukker vores rapportvælger op, og så opdaterer vi lige specifikationerne, og så kan vi se, at vi har et specifikationshæfte her, hvor vi har alle de underliggende konti specificeret, og her kan vi bemærke, at der er det ikke Revi-rapports standardtekster, men rent faktisk kundens kontobetegnelse, der indgår. Der er også indsat en standard påtegning fra revisor, en ledelsespåtegning, en enhedsbetegnelse og en forside. Og den kan jeg også gemme som PDF. Så har jeg sådan set oprettet både årsrapport og specifikationshæfte. Generelt er det sådan, så alle linjer bliver skjult ud fra, om de er anvendt eller ej. Man kan overstyre, hvis man har brug for det, som jeg viste før. Når man er færdig, så viser man og udskriver årsrapporten. Tak for nu.